Hej Sofie, du har lavet en samfundsfagssynopsis, som du lige får en mundtlig feedback på her gennem det her screencast. Øhm, Se, en god synopsis i samfundsfag, det er, hvor du har nogle gode problemstillinger og en god problemformulering. Du anvender alle bilagene, og du anvender samfundsfaglige begreber og teorier. Så er du sådan set godt på vej med din synopsis, og også godt på vej i forhold til en samfundsfaglig eksamen. I din synopsis, der er der en række mangler i forhold til det her, som jeg lige vil gennemgå for dig. Se, du starter med en længere indledning her, som er sådan set fin, men det er ikke noget, du skal bruge kræfter på. Det er ikke der, du skal lægge arbejdstiden, kan vi sige. Det, du skal bruge tid på, det er at finde en god problemformulering, som du har hernede, og gode problemstillinger, og så få den besvaret. For dit vedkommende, der har du fået lavet en OK problemformulering. Regeringen er blevet beskyldt for løftebrud, men er der tale om løftebrud. Det er sådan set en ganske fin problemformulering, man kan sige meget godt om og diskutere også i løbet af en synopsis. Så den er OK. Og dernæst går du så videre til de her problemstillinger. Redegør for SAF's politik, den er også fin, det er relevant. Du kan anvende nogle begreber her, værdipolitik, fordelingspolitik, ideologier osv. I din redegørelse, så den åbner op for os fint for at bruge nogle samfundsfaglige begreber, så det er også godt. Din undersøgelse her, hvordan kommer deres løsning til udtryk? Den er lidt mere uklar. Fordi hvad mener du med løsning? Er det fair løsning, som heroppe, du henviser til? Eller hvad er det? Der skal man lige være klar sådan rent sprogligt på, hvad det er, du mener. Og det er selvfølgelig noget, man godt kunne redde til en eksamen, men du kan lige så godt vende dig til at også prøve at rent skriftligt her og være skarp på hvad du mener, simpelthen. Den diskussion hernede, er der tale om løftebrud, den er sådan set også fin nok. Det kan man igen godt diskutere meget og længe, så det er rigtig fint igen også ved brug af noget samfundsfaglig teori. Men se, din besvarelse af de her problemstillinger er på mange måder mangelfulde. Her i en redegør for S og SF's politik, har du kun skrevet det her. Det er jo på alle mulige måder mangelfuldt. Her kunne du fint have skrevet lidt mere igen i stiksætninger, altså hvor placerer de sig hen, værdipolitisk, fordelingspolitisk, hvad er sådan hovedindholdet måske af fair løsning, kunne også godt sådan bare lige stik ord og stik sætninger være relevant at komme ind på. Det gør du ikke, og dermed får du egentlig ikke rigtig redegjort for deres politik, så du får egentlig ikke rigtig besvaret den problemstilling, og det er jo ikke godt. Og så skal du også huske, at efter hver stiksætning, så vil det være rigtig fint, hvis man sådan lige skriver her i parentes bagefter, hvor man har tingene fra. Særligt hvis det er et bilag, ikke? Så det her i det her tilfælde, jamen, der skal jo jævnføre bilag 1. Således at du lige viser, på skrift i hvert fald, at du anvender bilagene, og du har været igennem bilagene. Det vil være rigtig fint også i forhold til når sensor og jeg sidder og snakker efter en eksamen. Så det skal du også huske. Men altså, redegørelsen, den skal ikke gå. Så videre til din undersøgelse. Der bliver du bedt om, eller der har du skrevet, at du vil undersøge, hvordan deres løsning kommer til udtryk, hvad lykkes, hvad ikke lykkes. Og der nævner du en række tal her fra de her 315 fælles forslag, og hvor at der er 70, der allerede er vedtaget. Og det er sådan set fint nok. Du kunne godt være lidt mere konkret. Hvad er det så i de her forslag, der er blevet vedtaget? Hvad går de ud på? Hvad er det for nogen? Så lidt mere omkring, hvad indeholder de her forslag? For det er jo faktisk det, du lægger op til, sådan som jeg læser denne her, hvad er lykkes, hvad er ikke. Du skriver bare nogle tal hernede. Der er 70, der ikke lykkes, eller der er 70, der lykkes at komme igennem. Så der igen skal du også være lidt skarpere, og igen skal du huske at henvise efter hver sætning til, hvor har du det fra i bilagene. Det vil være rigtig, rigtig fint.
Og du kan også godt for at inddrage lidt samfundsfaglige begreber osv., også godt lige prøve at bruge lidt omkring værdipolitik, fordelingspolitik, måske lidt omkring Molins model for at finde ud af, hvorfor de så er kommet igennem med det her, og sådan nogle ting, og hvorfor de har de her standpunkter måske også. Kåre Strøm kunne du også anvende. Og det ville have været rigtig, rigtig godt, hvis du havde gjort det. Din diskussion er også meget tynd, kan vi sige. Du har skrevet det her til din diskussion. Der skal altså være lidt mere substans. Igen er det noget, du kan snakke derfra, men det spiller alligevel ind, sådan, hvad man har skrevet på et eller andet niveau i sin synopsis. Og det her, det er ikke nok. Det diskussion var, om der var begået løftebrud eller ej. Og det igen kan du anvende masser af teori for at komme ind og bruge det her sådan omkring partiernes rolle i samfundet, de forskellige folketingsmedlemmers rolle i forhold til deres arbejde. Du kunne fint igen have anvendt sådan forskellige definitioner af politik, Easterns model, Kåre Strøm, Molin, og nogle af de her ting kunne du godt have kommet ind på her i din diskussion, sådan for at have givet lidt fylde. Det ville have været rigtig fint, hvis du havde gjort det. Din konklusion er meget kort, og igen heller ikke særlig fyldestgørende. Så summa summarum, så er det en meget, meget tynd synopsis. Du får stort set eller knap besvaret dine problemstillinger, og knap besvaret din problemformulering. Du får ikke anvendt, du viser i hvert fald ikke, du får anvendt samfundsfaglig teori eller begreber. Og du får heller ikke vist, at du anvender bilagsmaterialet. Så vi er under bestået her. Og derudover, det er en sidste ting, det er at angive Wikipedia som en kilde. Det skal du ikke gøre. Det er ikke smart. Wikipedia er fint nok til baggrundsviden, men lad være med at anvende det som kilde her. Mandag morgen er en god kilde, så det er også fint, at du har fundet den. Men der er jo noget at arbejde med her, Anne-Sophie, og jeg vil hjertens gerne forklare dig yderligere, hvis du har behov for det. Så kom bare, hvis der er noget. Hej hej.